Og det er en kat, og det er en elefant. Det er en kat, det er en elefant, det er en elefant. Ja. Og det der er en kæmpe stor pære. Nej, vi kan ikke læse det. Vi kan først læse på den og sige. Kan du se, der står noget hernede? Så var elefanten lidt bange. Katten var også meget bange. Fordi at vi tænkte om et andet hus, som de kunne bo inde i et andet hus. Det er bare en drøm, hvor de bor inde. Nej, det er ikke derfor, fordi det der er en pære. Hvis du har pære, så tænker du. Og nu var det morgen, og så stod der lige en stor pære ude for deres hus. Ja. Og det ødelæggede det. Så skulle de bo inde i det der. Nej, inde i pæren. Så skulle de bo inde i pæren. Den der er prøvet, den har prøvet om på at sminke hårdt i døren. Gjorde den det? Ja. Det blæste sådan, måske? Og så kom ham der og deroppe, ikke? Og ups. Ej, se hvad han gør. Jeg er kommet op i pæren. Men han gør det rigtigt.